Fyrum er helt vildt engageret i det internationale arbejde, og det er vi igennem vores repræsentanter, som er en del af det internationale fællesskaber for yngre almenmedicinere. Og her i Danmark, der har vi 2 repræsentanter i vores internationale udvalg. Jeg er så heldig at være en af de 2 repræsentanter. Jeg synes, det er helt fantastisk at få mulighed for at møde andre læger med interesse for almen medicin fra hele verden. På den måde så bliver man en del af nogle virkelig spændende fællesskaber, og man bliver inspireret, og det er noget, som jeg også kan bruge herhjemme. Vi er 2 repræsentanter i DSAM's internationale udvalg fra Fyrum, og vi mødes 2 gange om året. Og i det her forum, der kan man diskutere de udfordringer og erfaringer, man har med sit internationale arbejde. Det er nemlig rigtigt, og udover det her internationale fællesskab, så står vores repræsentanter også for at planlægge udviklingsophold for læger, og det sker igennem det, der kaldes Hippokrates-programmet. Og Hippokrates-programmet er ganske unikt, fordi det muliggør, at udenlandske læger kan komme til Danmark og opleve almen praksis i en uge eller 2. Men det muliggør faktisk også, at vi som uddannelseslæger kan komme til udlandet og følge med i almen praksis. Og de her små udvekslingsophold, de har været meget succesfulde indtil videre. Det er et program, folk er rigtig glade for. Så vi sender folk ud, og vi tager glædeligt imod. Og hvis du synes, at det kunne være spændende at være med til det, og være med til det internationale samarbejde, så skal du endelig stille op til internationalt udvalg. Lige præcis. Kom og vær med.